Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag er Asger med. Sig hej, Asger. Hej. Den her video skal handle om Lego i vand. Okay. Nej, uden vand. Okay. Jeg har lige taget noget Lego med udenfor. Se. Nu skal vi bare putte nogle figurer herned. Ja, så gør vi det. Op i den der balje der. Så går det der. Og så. Nej, vi fylder ikke vand i. Og så kan I se. Og I Lego-klodser kan flyde. Nej, kan I? Okay, så kom her, Asger. Asger skal hjem. Ja, Asger. iPad. Se, vi putter lige noget sand op lige fra. Hej. Og en snej. Uvæl.